Ja. Kan vi karriere? Karriere? Du karriere? Det er bacon. Bacon. Mhm. Mama, Ja. så til mere. Ja, sushi her. Jeg føler med det. Kan vi karriere? Hvad karriere? Ja, vi karriere. Erik Fies. Far, det må man to. Hæ? Det må man to. Nummer 2. Det der vej. Den vej. Jeg ser. Hvor? Der vej. Den vej. Ja, det er nummer to. Åh, det passer. Det er Det er nummer 2. nummer tre. Vi skal